det er? Jo, jeg har arbejdet lidt med enhedscirklen. Og enhedscirklen den bruges til at finde ud af, blandt andet, hvordan vi finder vinklen af enten med sinus, cosinus eller tangent. Så derfor så har vi taget en trekant, som er her, en trekant ABC, og så har vi sat punkt A ind i 0,9. Og så har vi tegnet sinus og cosinus her, som er som er koordinaterne til P. Og så har vi en anden trekant her, hvor den her er 1 cm, fordi radius i en enhedscirkel altid er 1 cm. Og så har vi taget den, og for at gøre den mere uskuelig, så har jeg flyttet den herud. Og den her trekant, den er retvinklet og kan kun bruges, eller den her metode kan kun bruges med retvinklet trekanter. Og nu kan vi så se, at de her to trekanter er ensvinklet, og derfor kan jeg bruge den her formel, som hedder PQ, som er der, over BC, altså der, og AQ, som er der, over AC, som er der, og AP, som er hypotenusen, over AB, som er hypotenusen i den store. Og derefter så kan vi indsætte vores kendte værdier, altså at sinus A over A er lige med cosinus A over B, så er vi lige med 1 over C. Derefter så kan vi for at finde ud af den første, så kan vi sige sinus A, og så bruge den sidste, så siger vi sinus A over A er lige med 1 over C. Og så isolerer vi sinus til A, som er, som vi har gjort her hver gang med A på begge sider for at fjerne det A. Og så har vi, at sinus A er lige med 1 over C, men da 1 ikke rigtig er noget, som er 0, så indsætter vi A i stedet for. Og så kan vi gøre det samme med cosinus, hvor vi tager cosinus er lige med 1. Cosinus A er lige med cosinus A over B er lige med 1 over C. Og så ganger vi med B på hver side, så isolerer cosinus. Og det bliver så til B over C. Og så til sidst med tangent, der kan vi tage de to, så vi siger, at tangent er lige med sinus A over cosinus A, eller at det er A over C divideret i B over C, altså at fordi at sinus er A over C, og cosinus er B over C, så at det er lige med hinanden. Og så kan vi tage og gange det på kryds, så det bliver til A over C gange med B over C. Og så har vi, at den bliver til, så har vi, at det bliver AC gange CB, som er lige med AB. Og så har vi bevist, at sinus A er lige med AC, cosinus A er lige med BC, og tangent A er lige med AB. Altså, hvis vi har siden A og siden C, så kan vi finde vinkel A med sinus. Hvis vi har siden B og siden C, så kan vi finde vinkel A med BC. Og hvis vi har siden A og siden B, så kan vi finde vinkel A ved at bruge tangent. Ja. Er det med det? Det lyder rigtig godt.